God aften, mine damer og herrer, englebørn og møgunger. I aften der får I mulighed for at dyste i det årlige Camp Kurant Game Show. Men det vigtigste er dog, at I husker at få hinanden med. Husker at hæppe på jeres holdkammerater. Fordi det kan I satme tro, I får penge for. Okay, og gå i gang! Jeg vil gerne lige informere alle deltagerne om, at der er et halvt minut tilbage til at få bygget det allerhøjeste tårn. Jamen det virker ikke, jeg skal have 3, 2, 1 og stop med at bygge alle sammen. Og jeg får ind i mikrofonen, i høretelefonen. Vinderne af Team Spirit, dem der har klaret det bedst med at hæppe på deres holdkammerater og har støttet mest, det er Gul Patrulje. Kom lige op på scenen. Ja, alle sammen, giv dem lige en hånd, giv dem lige en hånd.